Spøgelsesalder. Hvad nu er det for noget? Jeg står med Natasha her. Hun er knap 8 måneder. Hun er levet bulldog, og spøgelsesalderen vil jeg godt tale om. Og hvor vigtigt det er at komme igennem den. Hvad er det? Hvordan løser vi det? Altså, hvordan har vi det med alt det her spøgelsesalder? Og hvad er en spøgelsesalder? Nu kan I se her, jeg har en 5 meter lang line på. Og herude er der jo ikke noget. Det her kender hun. Det her ved hun godt, hvad er. Det er en hund, vi har i træning i 14 dage. Men spøgelsesalder er lige præcis der, og jeg viser jer det lige om lidt, hvor hun bliver super forskrækket. Og der skal vi løse opgaven sammen. Og så vil jeg godt vise jer, hvordan vi gør det. Og der bliver hun super forskrækket. Det er noget, jeg laver, så hun bliver det. Det handler om, det er, at vi skal igennem det på den fede måde. Men jeg har jo lært hende nogle forskellige ting, at hey, kom hen til mig, skat. Lav nogle target. Sid her. Lav noget øjenkontakt. Lav nogle forskellige ting. Det vil sige, hun har altså nogle options, hun kan hive op af hatten, eller jeg kan hive op af hatten, til når hun bliver bange. Og bange, nervøs, altså hun bliver bare nervøs, ikke? Man kan se, om den der låge her, det er faktisk den, det handler om. Hun er henne på den lige at snuse og se, hvad fanden er der derinde bagved? Og den kommer der jo lyd på lige om lidt. Når jeg hiver op i den her låge, eller port, så kommer der jo lyd på. Og det vil sige sådan, siger, og alt muligt andet. Nu skal du lige fast på fødderne, fotografen der, for det her snoren er gået rundt om. Så skal I prøve at se her. Det, der sker, det er, at hun får lov at løbe væk. Hun kan se, en træd lige på hende der. Sådan der. Altså, bare på snoren, ikke? Hun tror, at vi skal den vej der, som vi plejer at lave alle de her ting. Så klikker jeg hende lige, kunne I høre, så kommer hun tilbage. Kom. Sådan der. Får hun lov at se den her dør, og så bliver hun forskrækket, og så kan det være, at hun løber væk. Og det er helt okay. Nu skal I bare se og høre. Kan I se, hun går baglæns? Og det må hun gerne, og jeg gør ingenting ved det. Jeg bliver bare stående og står her bare. Sådan lige ind. Åh, hvad er der derinde? Hvad er det for noget lyd? Hen til, hun kender også kameramanden, så det er også sådan her lige trygt. Men det, der er vigtigt nu, og grunden til, at jeg har de her 5 meter på, det er, at du må ikke trække din hund derind. Der må heller ikke komme i tryk, at den trækker væk. Det er ikke det, det handler om. Det handler altså om at gøre det til ingenting. Og den spøgelsesalder, den er bare så super hammer vigtig, hvis ikke du kommer igennem den på den fede måde, på den her måde, vil egentlig at vise og sige, jamen der er ikke noget skat, det er helt. Så får du det med i voksenlivet. Og så bliver din hund bare skide nervøs for alle mulige mærkelige ting. Fordi den ikke kan stole på dig, fordi du ikke har været med til at løse opgaverne for hunden. Nu kan jeg se, nu står hun derovre. Så kalder jeg på hende her. Kom. Jeg går herind. Jeg går bare lige så stille og roligt herind. Så siger hun, nej, det skal jeg sgu ikke have noget af. Der foregår alle mulige andre ting. Men det, jeg gør, det er, at der, siger hun, nå, men der vil jeg godt lige med ind. Jeg får hende til at komme. Hun får en godbid, bare for at komme herhen og være her, kan man sige. Gør ikke så meget ved det. Og så går hun ud igen. Fair nok. Jeg gør snoren kortere og kortere. Altså, jeg træder hende egentlig kortere og kortere, så hun ikke kan komme, altså, stikke af fra det, ikke? Hun er inde og undersøge, hvad går det her ud på? Og det, vi er inde i et fyrrum, hvor det er, at pillerne kører ikke lige nu, men det gør de om lidt. Og så kommer der lyd på det, så skal hun se, hvad er det? Så jeg lader hende altså undersøge det. Jeg er ikke en del af det. Det kan være farligt. Hun er lidt nysgerrig, men hun er også sådan, hvad er det, og hvad er det, og hvad er det? Og det her, det skal de altså have lov at selv at gøre. Så kommer hun hen til mig en gang imellem, så får hun en godbid. Det vil sige, jeg passer på hende, men jeg nøser hende ikke. Jeg er ikke ind under vingen, og det er ikke farligt, skal der alt muligt. Alt det siger jeg ikke, og alt det udviser jeg heller ikke. Jeg udviser. Jeg tør godt gå herind, skat. Skal du med? Og så vil hunden sige ja eller nej. Og i hendes tilfælde siger hun, det kan jeg godt. I andre tilfælde vil sige, nej, det skal jeg fandme ikke. Og så må du altså ikke trække din hund derind, fordi så får du bare noget lort ud af det. Vi skal gøre det her rum til et fantastisk rum, eller et ligegyldigt rum, som alle mulige andre ting. Jeg siger, nu kalder jeg på hende lige ved klikket her. Og så vil jeg gerne have hende til at sidde ned. Viser jeg hende så en sitting, som hun har lært. Får hun lige en target. Altså noget, hun kender, når hun siger, åh, det ved jeg sgu godt, hvad jeg er. Så jeg har altså med til at gøre det her rum til ingen gang kun ingenting, men faktisk et godt sted. Fordi at det er, at hun har den her, nu kunne hun lige høre en anden hund, der lige står og siger noget, ikke? Så siger hun, hvad nu er det for noget? Og hun er jo også i løb, i højløb. Og hun er knap 8 måneder gammel, ikke? Og jeres hund kommer i den her spøgelsesalder, når den er fra 6 måneder op til, at de kommer i løb og lige efter løben, ikke? Og det tager altså 6 uger, så du skal igennem alt det her igennem 6 uger. Det hun gør på efter nu, og det her, det er, hun kan høre nogle andre hunde. Ikke? Og lad hende bare
Jeg træder jo bare. Du kan se, jeg træder jo egentlig bare på snoren, lige så stille og roligt. Og så siger jeg, jamen det skal du ikke tage dig af, skat. Der er ikke noget. Og så kan du sige, hvorfor går du ikke hen og kigger på det, der er derhenne nu? Nej, fordi det er ikke alt, vi skal forholde os til. Lige nu så er det det her rum, vi forholder os til, og så er det det, vi arbejder på. Fordi ellers så bliver det for mange ting på én gang. Lige så stille og roligt. Så prøver jeg at kalde på hende. Kan se. Sætter mig ned på knæ, klikket hende en gang, og så kommer hun hen. For at vise en trygheden. For at vise en, hey, hen hos mig er der trygt. Hen hos dig er der trygt. Så vi skal passe på vores hund. Men du skal ikke nøse den. Altså, du skal ikke, åh, hvor er det synd for dig. Jeg elsker dig, og jeg passer på dig, og jeg er alt muligt andet. Det, prøv at glemme det. Du skal vise hunden farlige situationer. Det her var en farlig situation for hende, eller en uvant situation. Så trækker jeg så de her ting, op af hatten, som hun kender, og siger, nå, okay, det kender jeg godt. Det er meget fint. Det kan man åbenbart også gøre her, så man kan gøre alle mulige andre steder, hvor vi har gjort det. Så kommer hun hen og kigger, og så kommer hun lige så stille tilbage igen og hen og undersøger. Det er vigtigt, at hun undersøger. Sådan der. Det er vigtigt. Det er vigtigt, at hun bare er der. Se. Den her gang træder jeg ikke på snoren. Den her gang lader jeg hende gå ud, hvis hun gerne vil gå derud. Ikke? Se, sådan der. Sådan skal. Det var godt. Kalder på hende igen. Lige stille og roligt. Jeg ville gerne have haft, at det var, at hun kom af sig selv. Men man kan, og det skal det også ende med. Det skal også ende med, at hun kommer af sig selv, når hun står der. Nu er det her rum lige pludselig blevet trygt sammen med mig. Altså, nu er det det derude, der, hey, hvad der sker derude? Og det går vi så ud i igen bagefter, for det kender hun ganske udmærket. Ikke? Så jeg står egentlig bare og venter på hende. Lige så stille og roligt. Nu er hun gået lidt til højre. Der kom hun tilbage. Kan I se det? Og så får hun bare en godbid. Altså ikke noget med den store begejstring og dygtig og alt muligt andet. Nej, bare lige. Du kommer lige tilbage, skat, og så får du en godbid. Hvor er hendes safety zone? Den er her hos dig. Den er her. Okay, her kan jeg som hund føle mig sikker, hvis du altså passer ordentligt på den. Og det er det, det ligesom handler om. Det handler om, at det er, at din hund ikke selv på den lange bane skal tage initiativ og sige, åh, det der det er farligt, det angriber lige, eller det løber efter, eller der kommer en hund, den kommer lige efter, den skal jeg nok ordne den der, mor eller far. Nej, det skal du ikke. Jeg skal nok tage mig af det. Og i øvrigt, så er løsningen ikke, at vi kommer efter de andre hunde. Så det er det. Nu prøver jeg lige at lave noget nyt, hvor det er, at hun skal med øjenkontakten. Ikke? Altså, jeg har godbiden herude, bevæger den, og hun skal kigge op på mig, ikke? Sådan der. Det var hun øvrigt også dygtig til. Det var dejligt. Fint. Hun vælger, og fordi hun ikke er så trænet endnu, og ikke har så stor erfaring med det, siger, at jeg har fået min godbid, og så skrider jeg. Ja, ja, men det er ikke det, det skal blive. Det skal jo være sådan, at hun siger, ja, ja, så arbejder vi bare videre. Og det trækker jeg ind i hende lige så stille og roligt. Ikke? Så det er vigtigt, at hun har det her. Nu går jeg lige derud igen, så kan I se, I kan se det her indenfra. Så går jeg lige ud igen, fordi det var farligt det derude. Jeg går bare lige derud. Jeg beder hende ikke om noget. Ingenting. Jeg beder hende om ingenting. Jeg har bare snoren med her. Den har jeg bundet rundt om min arm. Ikke? Og så har jeg egentlig bare hænderne i lommen. Og så kan I se, hvad det er, hvad foretager hun sig. Altså, hun bliver inde i mit område et eller andet sted. Og så siger hun, nej, nu skal vi ind i det der rum der. Det der farlige rum, som ikke var farligt. Fordi det, vi begyndte at lave trygt, kan I se det? Så vælger hun selv at gå derind uden mig. Fint. Og det vil jeg gerne have. Så det er der, vi skal hen. Prøv at høre her. Den her spøgelsestid, det er en... Jeg kan ikke sige, det er den vigtigste, vel? Fordi der er en milliard ting, der er vigtige. Men det er en af de ypperste, som er så vigtige. Fordi at kommer de ikke igennem den på den fede måde, prøv at høre, så får vi en nervøs hund, der... hvad sker der? Og hvad sker der udenfor? Og så gør den inden i din stue, når der kommer hunden ude på den anden side. Hvad er det? Vis den, hvad det er. Det er den eneste måde, den kan lære... hvad det er, og hvordan den skal forholde sig. Og ofte skal den bare forholde sig til, det er ikke noget. Altså, det er bare, så det er det. Så prøv at høre, nu vil jeg træne videre med hende i det her, og vise hende andre farlige ting. Det skal jeg gøre med alt. Alt muligt, som hun kan synes er farligt. Og det her, det var bare en, jeg opfandt selv jo. Og det er jo meget federe, fordi så er man jo klar til træningen, og opfinde de her farlige ting selv. Ikke? Så god træning. Nu kører jeg lidt frem og tilbage og laver de her ting, og så kan I jo selv gøre det på jeres egen hund og med jeres egen hund. Husk at få den her spøgelsesalder på den fede måde. Det er sindssygt vigtigt.